Okay, lige nu der står jeg et eller andet sted, som jeg tydeligvis ikke har været før. Der er bare ingen chance for, at jeg kunne have været her før. Det er faktisk ret creepy. Det er en lille smule creepy, det her sted, synes jeg faktisk, at det er det. Det er det egentlig nu, når jeg lige tænker over det, så er det egentlig ret creepy. Og hvad er det for en person, der står lige der ved siden af mig? Hvad i helvede er det der? Hvad fanden i satan er det der henne? Lige der, hvad er det der? Jeg får faktisk hovedpine af dig. Ulækkert. Lad nu være, lad nu være. Lad nu være med det der. Ohøj mennesker. Ohøj. Hej hej. Ohøj mennesker. Ohøj. Hvor fanden kigger I ikke? Er jeg i drømmeland, eller hvad er det her? Drømmer jeg? Nej tak. Nej. Nej tak. Jeg har nu min tilladelse til at fuck det her fuldstændig op. Alle de her clips her. Gør hvad I vil med dem. Bare lær det på jeres måde. Så ses vi i min næste video. Ha' det godt. Hej hej.